Jeg hedder Mikkel, og jeg er 16 år. Jeg har set det opslag på Facebook, og det lød spændende. Så jeg har tænkt at ansøge. Og jeg bor i Maribo, og det tager mig ikke mere end 15 minutter at komme hen til Skovnæs, fra hvor jeg bor. Jeg går på Davun Landbrugsskole, men jeg afslutter dog desværre først min grundforløb 2, sommer 22. Ikke forår. Håber det går. Jeg er mødestabil og kan arbejde overarbejde. Jeg får taget traktorkørekort, når jeg er på Dalum. Hilsen Mikkel, din nye elev.